Vi har jo rigtig meget i vores samlinger, men en af de ting, vi ikke har desværre og har måttet låne udefra, det er en frugtavlerprotokol fra Pometet. Det var i virkeligheden den, der blev brugt i 1795 til at holde styr på de sorter, der var i den kongelige planteskole på Odense Slot. Den er interessant, fordi det er den eneste af sin art, der er bevaret, selvom der var rigtig mange af de her planteskoler rundt omkring. Og deri kan vi se, hvad det var for nogle frugter, der blev dyrket i de danske frugthaver på det her tidspunkt. Og vi savner fuldstændig sådan nogle som Ingrid Marie og Filippa og den slags. Det er udenlandske sorter, og man kan tydeligt se, at den danske frugthave slet ikke er kommet i gang endnu. Fyn er jo også blevet kaldt Danmarks have, og senere, når vi kommer hen i midten af 1800-tallet, begyndelsen af 1900-tallet, jamen så kommer alle de der sorter til, og rigtig mange her på Fyn. Så på den måde er frugtavlsprotokollen der en rigtig god rettesnor for, hvordan det var førhen, og hvad frugtavlsudviklingen den udviklede sig til i løbet af de 100 år fra midten af 1800-tallet til midten af 1900-tallet.